Det her er mig og min fætter Roar. Vi har været venner, siden vi var helt små. Men siden dengang i 5. klasse, da han hjalp mig med at hænge naboens kat, er det som om, der er kommet noget imellem os. En konkurrence, hvor det hele tiden handler om at overgå den anden. Er du klar? Ej, prøv lidt. Men du må ikke gøre det for hårdt, vel? Jeg skal da skyde dig rigtig blødt. Okay. Skid af slaget, mand! Nå. Klar igen? Nej! Nå, det er din tur næste gang.